Velkommen til Kvindemagasin. Mange af os tror, at vi synger godt, især når vi er alene, eller når vi er i badeværelset. Men nogle af os er jo ret bedre til at synge, og folk gider at høre på os, og nogle band, der vil spille sammen med os og holde koncerter osv. Vores gæst i dag hedder Dillian, og hun er faktisk ret ny i Danmark, og er begyndt at synge så godt, at hun har også lavet musikvideo. Vi går først og ser en af hendes flotte musikvideoer, og så kommer vi tilbage i studiet. أزيد تشم دور تشم بلكي تمن جبير بكي بلكي تمن جدل تشاكي لأز نكارم تجبير بكم نكارم أزيد
Nu har vi set musikvideoen. Det er ret flot. Tillykke med det. Tusind tak. Hvornår begyndte du at synge? Det er faktisk mange år. Jeg var 9 år fast, jeg har begyndt at synge. Men det er forskellige sprog. Først jeg synger på arabisk, og bagefter jeg har skiftet kurdisk, fordi jeg er kurder, og jeg skal synge kurdisk også. Hvordan kan det være, at du startede med arabisk i starten? Fordi jeg har født i Damaskus, og Damaskus næsten alle de araber. Og så lærer man jo arabisk ja, også? så man lærer arabisk. Yes. I skolen? Ja, selvfølgelig, fordi jeg er kurder fra Syrien, og Syrien er næsten 80%, de taler arabisk. Okay, det vil sige, at man kan begge dele? Ja. Nej, kurdisk, kun kurder taler på kurdisk, okay. Men arabisk, alle araber taler på arabisk. Men du kunne jo begge dele? Ja, jeg kunne begge dele. Ja, det var jo heldigt, ja. Det er en gave at kan flere sprog. Ja, det er rigtigt. Hvordan var det, at det skiftede fra arabisk til kurdisk? Ja, det er fordi, jeg har sat fra 9 år. Jeg var 9 år faktisk. Jeg har deltaget med Band Music, og jeg har været sammen med dem næsten 5 år. Så bagefter, jeg har rejst til Danmark, så jeg stoppede at synge på arabisk, fordi jeg kender ikke nogen her, synger på arabisk. Og det er lidt svært, at jeg kender nogen her, og selvom min familie taler arabisk. Jeg har også andre venner, de kommer fra Irak, Palæstina, de taler arabisk, men det er ikke nok. Det er ikke nok. Så en dag kom min far og fortalte mig, at Dilan, du skal synge på kurdisk, fordi det er vores specielle sprog. Ja. Og du har god stemme, og du skal synge, fordi hvis du stopper det, måske du taber din stemme. Så du skal fortsætte med din stemme. Jeg tænker på, når du siger, at du startede, da du var 9, så var det i Syrien på det tidspunkt. Ja, det var i Syrien, ja. Hvem har lagt mærke til, at du har en god stemme? Det var min lærer. Det var musiklærer. I det han kommer til mig, at han siger, at Dilan, jeg synes, at du har en god fremtid. Du skal synge og træne så meget. Så jeg siger ja. Var det ikke svært at forstå, da du var 9? Eller tro på det? Selvfølgelig, det var så svært. Hver dag for eksempel, næsten 4 timer jeg synger, træner 4 timer. Ja, og jeg har deltaget over 15 koncert. Ja. Ja, og det var rigtig hyggeligt. Ja. Hvad sagde dine kammerater? Dine venner? De er stolte af mig. Ja, ja. Det var stolt, ja. At du kunne synge. Ja. Ja. Men du kom jo til Danmark, det er ikke ret lang tid siden. Hvornår er det? Fra 2009. 2009, ja, i juli og så måned. til i dag, ja, hvor det er knap 4 år, kan man sige. Men du taler jo meget godt dansk. Ja, meget godt. Det skal godt være, men ja, det kommer. Jeg har problemer med det. Du skal tænke på, at jeg har jo været i 20 år. Så der kommer langsomt, også når sproget er jo så langt fra det, som du taler, kurdisk eller arabisk. Så kom du til Danmark. Yes. Hvordan tog dine forældre, hvad skal man sige, det med, at du synge? Hvornår fortalte du dem? Det var 2010. Det var Joans bryllup. Ja? Yes. At jeg skal synge bare en lille stykke. Og jeg har synget det, så min far, han fik en stor chok, at han vidste ikke, at jeg har god stemme. Det vil sige, I var til et bryllup til en af jeres bekendte, der skulle giftes, og så startede du med at synge for første gang foran din far. Ja. Ja. Og efter 2 dage kommer min onkel og fortæller mig for, at Dilan skal synge. Det er fordi, hun har god stemme, og måske hun har en fremtid. Så jeg har trænet næsten 6 måneder. Hvad sagde din far? Han siger, første gang, måske kan det være. Fordi, det er fordi, jeg har haft lidt problem med mit sprog, kurdisk. Det er fordi, jeg taler arabisk mere end kurdisk. Okay, bedre end kurdisk. Ja. Så han har lidt bank af mig. Lige nu han har bank, at jeg har også nogle problemer på mit sprog. Okay. Ja, så jeg har begyndt i 2011 første videoklip. Det hedder What is Abu Shaf? Det kommer en aften igen, sammen med Juan.
Den blev berømt, men det var ikke nok, fordi jeg skal have flere arbejde, flere musikvideoer, for jeg blev en rigtig god sanger. Ja. Så jeg har stoppet 6 måneder, fordi ingen melodi, ingen tekst. Ja. Hvor får du din tekst fra? Tyskland. Tyskland. Yes. Men denne første sang, Wadi Sabu Shaf, det var folklore. Det er kurdisk folklore, hvor man kan godt alle synge det. Så det var rigtig godt. Men du havde jo også en pause fra 2011 til 2012. Nej, lidt før, da du var i Syrien. Nå, ja. Indtil... Ja, fra 16 år til 18 år. Ja, fra 16 til 18, så holdt du en pause. Ja, Hvorfor gjorde du det? Det er fordi, jeg kender ikke nogen at hjælpe mig. Jeg kender ikke nogen digtemand, for eksempel. Indlever melodi til mig. Og jeg har lært mere mit sprog, kurdisk sprog. Ja. Og jeg kendte mange mennesker, hvor kan godt hjælpe mig. For eksempel invitere mig til en speciel fest, ligesom kurdisk nytår. Ikke kun i Danmark, ude i Danmark, Stockholm, Berlin, Istanbul. Men efter jeg har lavet mit nye videoklip, jeg blev meget berømt, og jeg var rigtig heldig. Ja. Det vil sige, udover at man skal have en god stemme, ja, det er ikke nok. Så er der mange andre ting, der skal være på plads. Yes. Noget med kameramand, og noget med en lydmand, og noget med økonomi, og noget med tekster. Og man skal være smuk også. Ja. Fordi stemme det er ikke nok. Man skal være smuk. Man skal have en lille udseende også, som følger op med det hele. Det fejler ikke noget her. Du er en meget flot og køn pige, kan man sige. Tusind tak. Men når du nævner Tyskland, hvordan fik du fat i en tekstskriver i Tyskland? Ja, min onkel. Det var min onkel. En dag han har fortalt mig, at han kender en mand. Han er rigtig dygtig. Han er også en kameramand. Yes. Så han siger til mig, at kom det lige en dag til Tyskland, og I kendte hinanden måske. I kender hinanden, præsenterer for hinanden. Så han kommer også fra dit land? Ja, han bor i Tyskland? Ja, han bor i Tyskland 20 år. Okay. Yes. Og arbejder med at skrive og sange og digte? Ja, han arbejder med berømt sange. Ja. Så jeg har rejst til Tyskland. Han bor i Bonn. Han hedder Nazir Poller. Ja. Jeg har kendt ham, og han har hørt min stemme. Han også fik en stor chok. Han siger til mig, hvorfor du bliver ikke berømt lige nu? Hvorfor det hjælper ikke dig? Så jeg har bare fortalt ham, hvorfor et problem jeg har. Så han siger til mig, kom Dillian, jeg har flere melodi, og du vælger mellem en melodi. Og jeg har vælget en melodi, og sammen i tekst, det er Beja, det betyder siger. Det vil sige, du valgte selv? Ja, jeg har selv valgt, fordi jeg har lyst til det. Det er min følelse. Ja. Fordi normalt jeg kan lide classic music. Ja. Så han har lært mig næsten 1 år, at jeg træner. Ja. Og jeg har været hos ham 1 måned i Tyskland. Altid i Tyskland sammen med ham. Og efter jeg kom tilbage til Danmark, vi har trænet på Skype over 100 gange. Ja. Okay. Yes. Så det vil sige, at du lærer meget løbende af ham? Ja, og fordi jeg skal bruge min stemme, for eksempel høj, lav, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, for eksempel. Ja, han lærer mig så meget. Ja. Lige nu, når jeg har en koncert, eller en musikvideo, eller en ny melodi, jeg spørger ham, og han hjælper mig så meget. Har du holdt nogle koncerter? Ja, flere. Ja. Hvor? Ja. Hvorhen du har holdt koncerter? I Vejle, i Aarhus. Og sidste koncert, det var i Vejle. Det var sidste 4 måneder. Ja. Det var så sjovt. Hvordan er det står for en publikum og synger for dem? Hver gang, når jeg har en koncert, for eksempel, jeg er meget stress, meget bange. Ingen skal snakke med mig. Jeg skal blive hele koncentrere dig meget. Ja. Selvfølgelig, når du synger også flere kameraer, flere kommer siger, vi tager billeder af dig.
man bliver lidt stress. Jeg kan ikke forklare, hvad for en følelse, men du klarer det jo altid, kan man sige. Ja, hvis min far han er ved siden af mig. Okay. Han hjælper mig så meget. Han er en god støtte? Ja. Din far? Ja, min far. Og din mor også? Ja, selvfølgelig min mor også. Ja. Ja, men det er fordi min far, han har lidt, hvordan jeg skal sige, han har prøver for mig, fordi han har også synget, dengang han var 15 år. Så han kender. Har også selv prøvet det? Ja, han har selv, derfor han hjælper mig. Ja. Jeg tænker på de sange, eller de digte, som du vælger. Ja. Hvad handler det om? Er det kærlighed? Er det familie? Er det natur? Det er kærlighed. Det er kærlighed, alle sammen? Ja. Nej, ikke alle sammen. Bare en, det handler om mit hjemland, Kurdistan. Ja, jeg har synget for Kurdistan. Så det er en slags national følelse, kan man sige, ikke? Men flest handler om kærlighed? Ja, men flest det handler om kærlighed. Hvad er det årsagen til, at du har valgt det? Det er altid, at... Måske det har noget med følelser at gøre? Ja. Men sidste videoklip, jeg skal lave, det er utroskab. Utroskab, ja. Det er også en del af følelser, kan man sige, ikke? Ja. Men fleste, de, hvor jeg har en kæreste i en videoklip, hvor vi hygger sammen. Ja. Er det dansemusik, du laver? Ja. Sidste musikvideo, det var dansemusik. Ja, det vi så faktisk nu i programmet, det er også en dansemusik, hvor man kommer i godt humør. Og gerne vil sådan bevæge kroppen med rytmen, kan man sige, ikke? Det starter folk også, når du holder koncert, går jeg ud fra. Ja, fordi alle som kan lide den musik, det er fordi, hvor man kan godt være så glad, når man hører det. Og det første gang, jeg synger sådan musik, fordi hver gang jeg synger klassik, så det første prøver til mig, at jeg synger bare hurtig musik. Ja. Er det meget forskel mellem arabiske rytmer og kurdiske rytmer, kan man sige, når man snakker musik? Hvor forskel har det med hinanden? Kurdisk musik, det ligner tyrkisk musik, hvis du har hørt det. Men arabisk, det er noget speciel melodi. Jeg kan ikke forklare det. Er det lige svært, eller er det en af dem, der er sværere? Arabisk musik, det er mega svært. Mere svært? Ja, mere svært. Yes. Kurdisk musik, det er ikke så svært, men hvad er det svært? Det er sprog, det er svært. Ja. Selvom det andre, for eksempel, det er perfekt og kurdisk, men det er svært. Okay. Ja. Men du mener, at arabisk, det er sværere arabisk end kurdisk? End kurdisk, ja. Har du sunget på andre sprog også, ud over kurdisk og arabisk? Portugisisk. Tyrkisk også? Portugisisk. Okay. Er det fordi, du kender sproget? Nej. Det er fordi, jeg har masse venner fra Brasilien. Ja? Ja. Så det har lært mig, hvordan jeg synger på portugisisk. Ligesom nossa. Ja? Ja. Okay. Er det måske en mulighed i fremtiden, hvor du kan synge? Måske. Hvad så med dansk? Synge på dansk? Ja, jeg har prøvet flere gange, men jeg skal lære. Ja. Det er fordi, det er meget forskel mellem danske sang, eller danske musik og kurdisk musik. Fordi dansk, det er pop, rap og jazz. Eller kurdisk musik, det er bare lidt hurtig og klassik. Ja. Det er kun 2 slags. Ja. Og vi har også nummer 3, det hedder mawal, hvor man synger fra sin følelse. Ja. Men det vil sige, at du er ikke helt lukket for at synge på dansk. Det kommer på et tidspunkt. Måske. Jeg ser senere fremtiden. Fordi, ligesom jeg har fortalt dig, at jeg vil gerne tage til Music Academy, Fredericia Music Academy i januar. Ja. Og jeg skal lære så meget, hvordan jeg skal synge på dansk og engelsk. Jo, for at blive bedre til det, kan man sige. Ja. Nu er det jo, er du en ung pige, som kommer fra Syrien, kan man sige. Er der mange piger
der synger i Syrien? Ja, vi kender mange gode. Det er mine venner også. Eller mine veninder, hvordan man siger. Er det fordi, de har god stemme, eller er det fordi, de vil bare prøve? Nej, de har god stemme faktisk. De har god stemme? Ja. Jeg kender to piger, det er meget berømt. I Syrien? Ja. Okay. Men de bor ikke i Syrien. En hun bor i Tyskland, og hun hedder Dilbert. Og en anden hun bor i Nordirak, Kurdistan. Hun hedder Zoya. Ja. Og de er meget berømt, og de kommer fra Kurdistan, Syrien. Okay, men når tænker jeg på, jeg troede faktisk, det var mest sådan en drengeprofession, hvor de vælger at synge. Ja. Men det er jo interessant, at du siger, at det er pigerne også. Ja, selvfølgelig. Det er ikke et problem i kurdisk kultur, at pigerne skal synge. Ja. Det er ikke et problem. Nej. De bliver stolte af dem. Ja. Er der mange, der er i Danmark eller i Aarhus, kan man sige, der synger på kurdisk, piger? Jo, jeg kender en, hun bor i København. Hun er gift, hun har også børn. Hun synger. Jeg kender også en anden, hun bor i Hamel, tror jeg ikke. Ja, hun også synger. Hun deltager så meget koncert. Ja. Men de har ikke musikvideo, men de synger bare i bryllup og speciel fest. Ja. Når du nævner musikvideo, så er det måske vejen til at blive set, at blive kendt. Ja. Hvordan laver man en musikvideo? Det må ikke være nemt, kan man sige. Det er meget svært. Næsten 3 dage, vi kan ikke sove. Vi tænker... Fordi du skal, små detaljer. Ja. Og du skal lægge en tekst, og vi skal blive en skuespiller. Vi skal for eksempel bestille danseband. Og jeg skal lære, hvordan jeg skal kigge på kamera. Så det er meget svært at kontakte os mellem mig og min kameramand. Ja. Og det er mange ting, der skal være på plads. Ja, det er rigtigt. Kan man sige. Fordi du skal være en sanger, og du skal være en skuespiller i en musikvideo. Ja. Det er mange ting på en gang. Ja, mange ting. Og du skal nogle gange danse også. Hvor meget økonomi kræver det at lave en musikvideo? Hvad mener du? Jeg mener med, at kræver det mange penge, hvis man skal lave en musikvideo? Nej, ved du hvad? Min kameramand, han er frivillig, og han er fra mit hjemland. Ja. Han er fra Kurdistan. Så han har hjulpet mig så meget. Han ligesom... jeg støtter af ham. Ja. Hvis han kan ikke hjælpe mig, så jeg kan ikke også lave en musikvideo. Hvis det ikke var på grund af ham, så kunne du ikke lave musikvideo? Nej, jeg kan ikke. Også når man skal være en sanger, ikke? Man skal også kende en berømte sanger, ligesom mig. Jeg har blevet en berømt sanger på grund af også en ven. Han er også en berømt sanger. Ja. Han hedder Farhan Jamil. Han har hjulpet mig så meget. Hvis han har ikke hjulpet mig, måske jeg bliver ikke berømt. Nej. Ja, fordi musikvideo, det er ikke nok, at du laver. Du skal kende så mange mennesker, du skal... det kræver en del kontakter også. Ja, på den måde. Ja. Så, og pengene også, det er ikke nok. Nej. Ja. Men du er heldig, fordi du kender en, der kan hjælpe dig. Ja. Det er rigtigt. Ikke med at lave musik. Måske det er ikke alle, der har den mulighed. Nej, jeg siger det der, jeg er heldig. Så er det svært for dem. Også, jeg bor i Danmark. Hvis jeg bor i Kurdistan eller Damaskus, måske jeg bliver ikke så heldig. Nej. Fordi det er meget svært pigerne, når man er i Syrien, at synge. Fordi det er ingen hjælper. Men her i Danmark, det kender så mange mennesker. Du er en åbner, eller åben person. Du rejser så meget. Du tager til flere koncerter. Selvfølgelig, du skal kende så meget mennesker. Ja. Hvor mange musikvideoer har du lavet? 7. 7? Ja. Det er det vel mange i så kort tid. Yes. Er det vel gode alle sammen? Næsten. Ja. Det vil sige, du er tilfredssat? Ja. Hvad siger folk, dem der har set? Hvad siger din landsmand, dem der lytter? De siger til mig, Diljan, du skal fortsætte, fordi du har en ting, som du vil gerne vise os. Ja. Så de siger til mig, at du har en god stemme. Du skal være optimistisk. Selvom for eksempel nogle mennesker siger til mig, nej, det er ikke så god musikvideo. Men
jeg er en rådheder, for eksempel, at hvis 90% siger til mig, ja, det betyder, at min musikvideo det er succesful. Ja. Ja. Hvis 10% siger nej, så det er stadigvæk succesful. Men hvis 90 siger nej, blive bedre. Ja, hvis 90 siger nej, det betyder, at det er ikke så god musikvideo. Men lige nu, jeg er en heldig pige, så næsten 90% de siger til mig, ja, Dilian, ja, Okay. Dilian. Det vil sige, de kan godt lide det, du laver. Ja, de kan godt lide. Er du også åben for kritik, hvis nogen kommer og siger, okay, Dilian, det du gør, måske det er ikke godt, du skal arbejde med. Ja. Hvad siger du så til dem? Selvfølgelig, jeg skal høre dem, fordi hver person har sin egen mening. Ikke alle personer måske kan godt lide min stemme, eller ikke, fordi, hvordan jeg skal sige det, ligesom min far for eksempel, han er altid ret med mig. Hver gang de andre siger ja til mig, men nogle gange min far siger nej til mig. Okay. Hvorfor? Det er fordi, han vil gerne, at jeg bliver bedre. Ja. Så han kan se din fejl, og så fortæller han dig. Mig. Selvom nogle gange jeg bliver sur. Jeg siger, ej, hvorfor snakker du sådan? Men, det bedste, det kommer fra far, kan man sige. Ja. Så men, når jeg sidder alene og tænker på hans sætning, hvad han siger til mig, han er ret. Og jeg hører ham så meget. Han har ret, kan man sige, når han siger det. Du har jo nogle søskende også. Ja. Ikke? Ja. Kan de også synge? Jeg har en lille søster. Jeg tror, hun har god stemme, men hun gider ikke synge. Nej. Og min lillebror, at i fremtiden, han vil gerne synge rapmusik. Okay. Ja. Så det vil sige, det ligger i familien at kunne synge, fordi din far har også prøvet det i sine unge dage. Ja. Ikke? Koncerter, er det noget, du holder også? Mener du nye koncerter, eller gamle? Ja, generelt, hvis her, eller du bor jo ikke i Aarhus. Nej, jeg bor i Fredericia. Du bor i Fredericia. Ja. Holder du nogle koncerter i Fredericia? Ja. I 2011, det var min første koncert i Fredericia. Jeg har også en musik, jeg har lagt det på Facebook. Ja? Ja. Er det på grund af jeres højtider? Er det noget bestemt? Det er kurdisk nytår. Nytår? Ja, så det har inviteret mig, at jeg skal synge. Ja. Hvornår er det kurdisk nytår? Det var, det er 21. marts. Hvert år 21. marts? Ja, hvert år. Så bliver du inviteret, så skal du synge for dem? Ja. Jeg tænker på, hvis nogen unge piger sidder for en fjernsyn og siger på dig, at du har klaret det, trods at der har været meget svært fra starten indtil nu. Hvad vil du rådgive dem til? Hvad er din opfordring? Mener du, når du vil gerne synge? Ja. Jeg vil gerne bare sige til dem, at de skal have en tålmodighed. De kommer. Man skal ikke sige nej fra første gang, eller ej, vi kan ikke mere fra første gang. De skal prøve, indtil blive ikke berømt, indtil de laver en succesfuld sang, eller succesfuld arbejde. Og de skal ikke give op. Ja, og jeg vil gerne bare sige til dem, at hvis en dag en vil gerne synge, og de har problemer, kom til Dilian. Jeg hjælper dem. Du vil gerne hjælpe dem? Ja, ikke kun ikke piger, drenge også. Generelt? Ja, generelt. Du er klar til at hjælpe dem? Jeg hjælper dem. Ja. Jamen, det blev det sidste år fra dig. Tak fordi du kom her i dag. Tusind tak. Og delte din musikvideo og en del i dit liv sammen med os, og held og lykke i fremtiden. Jeg håber, at om nogle år kan vi se dig her igen, når du er blevet mere kendt, kan man sige. Og til jer seere, som I kan høre, Dilian siger, I skal ikke give op og blive ved, især hvis nogen jeg har drømme at synge på jeres eget sprog. Og trods at det er svært, men det er ikke umuligt. Tak fordi I gik med, og vi ses.